Okay alle sammen, så velkommen tilbage til endnu en ny video her med Play for Life Only Gamer slash Serkan. I dag så skal vi lave en Q&A. Og ja, I tænker, laver han virkelig en Q&A? Første spørgsmål vi har fået er simpelthen fra Rasmus Hansen her. Han skriver, hvem inspirerede dig til at lave YouTube? Men dem der inspirerede mig til at lave YouTube var faktisk ikke nogen andre end mig selv. Så er en her der spørger fra F4 RZ1 I'm on mobile eller sådan noget. Skriver her, hvornår begyndte du at spille fodbold? Ja, jeg begyndte at spille fodbold for cirka, skal jeg sige, jeg er 15 nu. For cirka 2 år siden, da jeg var 13 år, begyndte jeg for første gang til fodbold. Jeg havde det meget fedt med at faktisk spille fodbold, jeg synes det var ret fedt, men der kom et tidspunkt, hvor når man kommer op i et højere niveau, så er der rigtig mange tendenser til, at der kan blive mobning og sådan noget. Og så valgte jeg ikke at gå til fodbold mere, fordi jeg simpelthen ikke synes, det var sjovt. Der var også flere i min fodboldklub, der fandt ud af, at jeg havde en YouTube-kanal og alle de her ting her. Så fik jeg kritik og sagde, har du en YouTube-kanal her? Det var, folk jokede lidt med det, og det var ikke særlig fedt. Men sådan er det. Så jeg synes ikke, det var noget for mig. Så stoppede jeg, og så gik der faktisk ikke mere end næsten et halvt år eller sådan noget. Så startede jeg igen. Jeg vil dog ikke fortælle, hvad for en klub, fordi det er faktisk det. Så ja. Men ja, den klub jeg så startede i, der havde jeg det fint, jeg synes det var fedt og alle de her ting her. Men så var det bare sådan, at så kom YouTube ved siden af. Så interessen for fodbold, det blev taget af YouTube, altså YouTube tog overhånd. Så derfor så valgte jeg simpelthen bare at lade være. Hvad er dit yndlingsskin? Mit yndlingsskin i Fortnite er personligt set selv, synes jeg selv, Renegade Raider. Og det var fra Ares Omer eller anden. Så har vi Toxic Jensen, han spørger her. Hvem er din yndlings Fortnite-spiller? PS elsker dine videoer. Jeg synes det er Ninja. Ninja han spiller skide godt, synes jeg. Han er ikke så god til at få kill. Han er god til at få kills nemlig, men han er ikke så god til det der med, hvad skal man sige, at bygge. Videre til næste spørgsmål. Så spørger Fiskefrand til, har du en fidget spinner? Ja, jeg har faktisk en fidget spinner. Er det ikke bare en bil? Nej, jeg har en grøn fidget spinner, jeg havde sin tid, den er så ødelagt. Men jo, jeg har haft en grøn fidget spinner, så correct, det har jeg. Hvem er den du bedst kan lide at spille med i Fortnite? Lige nu er det Erdem, som er Fortnite dude. I kender ham selv, har en YouTube kanal. Han siger pretty much hvad han hedder, Erdem, så det tænker jeg okay jeg siger. Så ja, det er ham. Så spørger Smooth SZN. Hvad er det bedste dyreste tøjmærke du har? I tænker nok sikkert at jeg er sådan en der går med måske flot tøj. Det er måske sikkert nogle af jer der tænker sådan noget dyrt tøj varemærke. Det gør jeg faktisk ikke helt. Jeg går ikke op i tøjmærker. Jeg går legit ikke engang op i Gucci og sådan noget ting. Det er ikke mig. Jeg er faktisk ikke den type, fordi jeg kan ikke rigtig se hvorfor jeg skal gå med et flot mærke. Nu ved jeg godt, det er et varemærke. Men det er fordi jeg faktisk synes trøjen er fed. Så sådan, jeg så det her mærke her, det var fedt. Så ja, det ved jeg i hvert fald er et varemærke. Så det er nok det eneste mærke jeg har, som sådan er, ja, dyrt. Så jeg har ikke rigtig noget andet. Sådan, så jeg er ikke sådan der samler på mærker og sådan noget. Så det skal ikke tro mig for. Så ja. Videre til næste spørgsmål. Hvad kan du bedst lide? Adidas eller Nike? Helt klart Nike. I kan nok godt kende det her spørgsmål her, som man spørger mig om. Hvem er din yndlings fodboldspiller? Ja, det tror jeg godt, I kan regne ud på mit gamertag, som I nu også kender, min supporter creator code. Serkan Barca 123. Ja, der står Barca i, så ja, det er Messi. Han spørger her, Durum versus Shawarma. Jeg vil så selv sige, at jeg kan bedst lide Durum. Ja, det kan jeg bedst lide, så ja. Det var pretty much det sidste for i dag. Så hvis I kunne lide den her Q&A her, så må I meget drop et like, subscribe til kanalen, og så ses vi i næste video. Alle sammen, ha' det godt. Jeg glæder mig sindssygt meget allerede til den næste video, der kommer. Skriv ned i kommentaren, hvis I godt kunne tænke jer flere videoer som sådan her, eller en anden slags. Kommenter ned lige nu i kommentaren. Tak for at se med. Ha' det godt alle sammen.